Vi møder jo CD Onda. Et rigtig godt hold, som kender hinanden rigtig godt internt. Jeg synes, vi kommer meget godt ud af starthullerne. Vi får lukket godt af defensivt. De får så uheldigt et mål, som ja, en fejl også. Det kan ske jo i fodbold. Vi kæmper så videre, og i halvlejen der sidder vi egentlig med en okay følelse. Jeg er lidt træt af, at vi er bagud i pausen, når vi egentlig er okay med. Selvom de er meget godt på bold, så får vi lukket rigtig flot af. Men vi viser jo en rigtig god holdmoral og kommer ud til anden halvleg med tro på egne evner og forvente kampen til en 2-1 sejr og ja, rigtig stærk position. Jeg synes, vi spiller en rigtig disciplineret gang fodbold. Vi står rigtig godt på banen. Så er vi lidt uheldige med personlig fejl, kommer bagud. Drengene viser rigtig god moral, laver to fantastiske mål i anden halvleg og kommer rigtig godt tilbage i kampen faktisk. Og nogle af de ting, vi øver ud på træningsbanen, at det så lykkes med, at det ender med nogle scoringer. Det var fantastisk, så det ser lovende ud. Vi starter med en team på venstre kant og den sidste halve time på central midt. Det er klart, det er to forskellige positioner, hvor venstre kant er lidt mere frit spillende. Central midt, der skal du hele tiden have fokus rettet. Kan hele tiden få bolden og er hele tiden med i spillet. Men jeg synes, det var meget fint, og vi får lukket godt af derinde, synes jeg. De spiller jo det der tiki-taka-fodbold, og det vidste vi jo godt, at de ville gøre. Og jeg synes, at drengene står utroligt godt på banen og viser, at vi sagtens skal følge med. Selvom tempoet er faktisk rimelig højt, og det foregår i rigtig god tempo, så viser drengene, at de sagtens skal finde ud af at være med. Og selvom vi kommer bagud, som sagt, og vi kommer tilbage og laver to flotte mål, det er fantastisk. Det første mål, det var jo, hvor Richter han kommer i gennembrud på venstre kant og spiller mig, og vi laver en 1-2. Og kommer igennem derude, og så ja, en bold på tværs til Sat, som sparker mig sikkert ind. Og nummer to, det var en kontra, hvor vi råber den centralt, og ja, en lang dybdebold, og så ender han sparker mig sikkert ind. Første halvleg, der vi starter rigtig godt de første 15-20 minutter, så som om vi svækker lidt på det. Så skal man også i betragtning, at vi har spillet to kampe på næsten 28 timer, ikke? Og nogle af dem var godt opbrugt, men stor cadeau til spillerne for at hive sig selv op i anden halvleg og komme tilbage.